Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til denne video. I dag står jeg i et anderledes lokale, I ikke har set mig i før, og jeg står ved et tomt skrivebord. Og det er fordi, at i den her uge, så er der mange 9. klasser. Er det 9. klasse? Jo. 9. klasser rundt omkring i landet, som skal i praktik. Og der er jo, altså jeg tænker lidt, det er lidt mærkeligt, fordi der er corona lige nu, så jeg ved ikke lige, hvor sådan ansvarligt det er, så en hel masse elever ud og sådan huser lidt på hinanden i klasselokaler og sender dem ud til en masse virksomheder. Så, men jeg har fået en praktikant hjem til mig, og det er min lille søster. That is her, det er Lise. Og vi har det her tomme skrivebord her, og når man er i praktikant hos en ægte gamer, så skal vi have et gaming setup. Så jeg skal have lavet et fuldt blown gaming setup til min lille søster, og så skal vi sidde og spille Among Us på et GTX eller RTX 2080, whatever. Så vi skal over i et andet hus engang, og så skal vi finde alle de ting, vi skal bruge, og vi har en hel masse nyt gear, som jeg slet ikke pakker ud endnu. Så jeg tror, der er nogen af jer derude, der kommer til at være misundelige på min 14-årige lille søster. Det er helt sikkert. Så skal vi ikke bare hoppe over og så få samlet ting ned? Jeg tror næsten alle mine seere, jeg tror godt, de gerne vil i praktik hos mig med det setup, du får lige nu. Det er rimelig full blown gear. Altså jeg tænker umiddelbart, at du skal have en stol, en gamer kontorstol. Sådan en grim stol. Grim stol, det skulle du have. Prøv at sidde i den. Skulle du være lækker? Ja, det er ikke. Så pænt at kigge på måske. Så længe du ikke har webcam på, når du sidder på Zoom-møde, så er det jo fint nok. Men den skal vi have løftet over. Jeg tror næsten, det bliver mig, der får lov til at løfte den. Hvis du så løfter den her skærm her. Du skal nemlig have den her ultra wide monitor her, så du kan sidde og game på. Okay, det næste vi så skal have selvfølgelig, det er, at jeg har jo en masse equipment her. Vi har tastatur, mus og keyboard, det skal du også have. Hvis du lige holder kameraet. Så har jeg faktisk en helt ny musmat her. En helt ny mus. Og en helt ny keyboard engang. Så er der også trådløs headset i. Alright, Lise, det sidste du skal bruge, hvis du skal have et setup, hvad er det, tror du? Nu har jeg flyttet mus, keyboard, tastatur, det hele over. En computer. Ja, det skal du have. Jeg skal have en computer, ikke? Okay. Så var det her op, mand. Under studenterhuden engang. Ja, den her bad boy her, den lavede jeg jo en video med for et par måneder siden. Hvor jeg skulle teste nogle frame rate og sådan der. Så den får du også at låne. Alright, så vi får flyttet alle tingene ind. Hvad hedder det? Vi skal lige have rundt skubbet her helt engang. Du er måske også lidt overkill til at spille Among Us, men... Nej. Hvis man skal spille Among Us, så skal man satme gøre det ordentligt. Og jo, det er jo perfekt skubbet til. Så har vi den her lille base station til headsetet. Herindunder kan man lige snilt få kablet ind igennem. Men jeg tror den her wireless, i og med at der ikke er noget... der er ikke nogen antenne til bundkortet. Så det er nok bygget ind i. Går ud fra. Det er altså et drømmesetup det her, det kunne jeg også selv tænke mig. Nu har jeg selvfølgelig alle mine store skærme og sådan noget der. Men sådan et lidt mere simpelt setup som det her. Fuck, det holder 100 det her, mand. Og inden folk spørger, hvor hæve sikkerbordet fra, man køber det bare brugt til på DBA. Der er sygt mange gode. Mit eget hæve sikkerbord, det kostede 800 kroner. Jeg tror, det her det gav mig stor 500 kroner for, men det er for stort og tungt til en gade med, da han flyttede. Sådan der. Displayport. Vi skal nok lige have et kabel til skærmen, jo. Alright guys, vi har fundet ud af, at der ikke er wifi på computeren, så det skal gerne være, fordi vi har ikke noget trådligt eller noget kabel internet herinde, og det gider vi heller ikke lige tage træk. Så det vi gør, det er, at ude i Power kan man få sådan et kort til 240 kroner, som er sådan et PCI-kort. Så smider man bare ind i en af de små porte ind i PC'en, og så kan man egentlig godt få det lavet. Så det er bare noget, man lige skal sætte i en gang. Men jeg har et LAN-kabel over, som vi godt kan trække ud fra routerne, så vi kan godt få forbindelse på den, og så lige få den opdateret og sat alt op. Fordi det tænker jeg bare, at vi skal have gjort nu. Måske en lidt alternativ løsning med, at vi har trukket det hele vejen ud igennem stuen til vores switch. Så vi får sat lige hele PC'en op nu, så den er klar til at køre, så vi lige kan installere alle programmerne engang, og så kan vi så sætte det der wifi-kort i en gang senere. Vi skal lige så være med til at spille Among Us på stream, fordi at, det er det, man skal, når man skal være i praktik hos DX. Alright, så er vi kommet til Power, og så skal vi lige ind og hente the last supply to the computer. Det er meget smart, hvis man selv kan finde ud af at installere sådan noget der. Normalt, jeg tror at mit gamle bundkort, der er fuldt enig med, men det gør det så ikke i det bundkort, der er i computeren. Hej, jeg skal hente sådan en click and collect pakke til wifi kort adapter. Nej, det er sådan noget, jeg skal betale hernede. By the way, antisem mundbind, de er tilbage på shoppen, tekstal.dk. Vi har fået den her. Eller, vi har købt den, koster 240 kroner. Den smider man bare i en af de der PC-port, I kan se de der små gule connectors, der sidder på det grønne. De sidder for det meste under ens grafikkort, der har man et par ekstra af dem, så den kan man bare smide i, hvis man gerne vil have wifi i sin PC. Og det er fordelen ved at købe en, som ikke er sådan færdigbygget og sådan syg kompakt. Så hvis man sådan får dem lavet ved Shark Gaming og komplet, så er det fint nok. Min computer den er så fra ProShop, og så kan man ligesom smide sådan nogle her i. Totalt smart. Alright, hvad så boys, det er anden dagen her, og jeg har wifi-linket her, og det sker i den computer her. Der sidder sådan nogle små bitte PCI-porte. Jeg tror, de hedder PCI X1, er det ikke de hedder? Der sidder et overgrafikkort, der sidder også et par stykker under.
Så det skal vi lige smide ind i. Det man gør, det er, at man har et skruesæt. Og så sidder man egentlig også bare sidepanelet af her engang. Så har vi det her. Det bliver spændende at se, hvor godt internet er, fordi wireless er jo ikke som sådan optimalt, men vi har en Ubiquify, tror jeg det hedder, eller sådan noget, inde ved siden af. Så skal vi engang komme ind. Den er installeret. Nu skal jeg bare sidepanelet på igen. Så skal det bare have nogle driver, tænker jeg. Og så er den good to go. Det ser ikke ud til, at der er nogle driver. Det kan godt være, at man bare skal ind her. Skift adapter. Der er en, der hedder wifi lige der. Og herinde, så er det lige, hvor meget wifi der er. I forhold til, at vi har 300, så er det ikke ligefrem det bedste, men det skal selvfølgelig bare være en workstation, så 91 megabit, det er mere end fint. Så er setup'et op at køre. Vi lige prøve at gå på nettet i gang, ligesom wifi det virker. Kæft, mand. Så er der South Sus med chicane setup der. Så det er det setup, min søster skal arbejde på den her uge, og det er så allerede onsdag, så der er ikke meget mere arbejde, der bliver. Så at spille Among Us på det her setup her, det er måske lidt overkill, men det er hvad det er. Jeg tror egentlig godt, jeg godt kunne tænke mig det her selv inde på mit værelse. Men jeg vil gerne tak fordi I så med den video. Hvis I godt kunne lide den, så må I meget gerne smide et like, og hvis I gerne vil se flere videoer med min søster, hvad skal vi lave næste gang? Har du nogen der? Sims. Skal vi lave et Sims? Du kan godt downloade Sims på den, hvis der er. 20. Når du spiller Sims på en 21.9 monitor der, det var altså. Det er en måske lidt overkill Sims-maskine, men det var det er. I hvert fald guys, tak fordi I så med, og jeg håber I nåede videoen, og ses bare i den næste. Peace out. Jeg er blevet klippet. Hun er blevet klippet, ja. Yeah. Det er derfor, hun har kort og hårdt.